lektion i Mensendig første gang, er, at man kommer ind i hovedet, ind i rummet, ikke ind i hovedet, men ind i rummet, og er meget forvirret over, hvad der skal ske, fordi det ved man jo ikke. Men der er mulighed for graduering her. Fordi det, jeg plejer at sige, det er, at for at jeg kan se kroppen, og for at eleven kan se kroppen i de spejle, der er i lokalet, så bliver man nødt til at optræde enten i trusser eller trusser og BH. Og det er ikke nogen sports-BH, det skal fyldes så lidt som muligt, og trusserne skal være så lavtaljerede, at man kan se de små huller omme på ryggen nede ved korsbenet, fordi jeg skal kunne se, om de står lige, jeg skal kunne se, om musklerne arbejder, og det skal eleven også selv lære at se. Det kan godt være voldsomt at komme ind med 3 eller 2 andre elever og skal konfrontere sig både med sin egen og de andres kroppe, men det kan man heldigvis være fælles om. Hvis det er sådan, at der er nogen, der har det rigtig, rigtig skidt med det, så starter vi blidt, og så tager vi tøjet af, ligesom at man får behov for at se noget mere. Og så starter vi bare et andet sted. Men det er det, der ligesom er essensen i det, det er, at man skal kunne se, hvad der foregår. Det betyder ikke, at man hele tiden skal arbejde i spejlene. Det betyder, at man skal se noget i spejlet, og så kan man vende sig væk fra spejlet og prøve igen. Og mærke, at der er stor forskel på, hvordan man befinder sig i rummet, om man kan se sig selv, eller man ikke kan. Og det at have et rygspejl, hvor man ser sig selv fra ryggen, når man arbejder, det er man bare slet ikke vant til. Så det kan godt være sådan virkelig opløftende for nogen, og interessant for andre, og nysgerrigheden breder sig, og alt er godt. Så det første, man lærer, det er det, jeg kalder udgangsstillingen. Det vil sige, at man arbejder med fodstilling først, med parallelle fødder, man får knæledene over ankelledene, hofteledene over fodleder og knæ, og mærker, hvordan musklerne de ændrer tonus, når man står mindre på forfoden, fordi man pludselig får fat i forsiden, og at ryggens muskler kommer til at kunne strække sig lidt, og man retter bækkenet op, således at man ikke kommer til at kippe bækkenet fremad eller tilbage. Det er forskelligt, hvordan folk ser ud, om de trækker numsen ind under sig, eller de stritter med numsen, og nogen står jo også bare, som de skal, og så starter vi et andet sted. Men der er for det meste noget, man kan rette. Når man er færdig med sådan en lektion, hvor vi har arbejdet med det, og vi har været nede på gulvet og lavet et måttearbejde, og få strakt nogle muskler og spændt nogle muskler, og få fundet ud af, hvad der er svagt og hvad der er stærkt. Tit en overraskelse for eleverne af, hvad det er, der egentlig ikke virker. Så går man ud af døren igen og føler sig lidt trekantet, fordi at hold da op, det var godt nok. Skal jeg huske noget af det her? Nej, det skal du ikke. Du skal bare gå hjem og tænke lidt over din fodstilling, og helst 75 gange om dagen, men lad være med at tro, at du kan gå med fødderne det rigtige sted, og nogen skal ud, og andre skal ind, og det er sådan alt efter udgangspunkt. Og det er her, det der individuelle islet, det kommer ind, fordi selvom der er 2 eller 3 elever, så er der stadigvæk rigtig meget tid til hver enkelt, sådan så at man kan få noget viden ind.